skal vi have ægteskab i himlen og på den nye jord. Bibelen taler meget klart om, at den verden, vi nu lever i, skal forgå, og at Gud i stedet vil skabe en ny himmel og en ny jord, Johannes Åbenbaring 21,1. Bibelen fortæller også flere steder om, hvad der ikke skal være i den nyskabte verden. Jos. Johannes Åbenbaring 2,1-4. Nu er Guds bolig hos menneskene, han vil bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud vil selv være hos dem. Han vil tørre hver tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere, heller ikke sorg, heller ikke skrig, heller ikke pine skal være mere. Fordi der var før, er forsvundet. Men ellers afslører Bibelen ikke meget om, hvordan der skal være i den nye verden. Sikkert fordi enhver beskrivelse alligevel vil overgå vores forstand og derfor blive misforstået, eller fordi da ville vi bare lave en kopi af det her på jorden, så er det jo ikke længere helt nyt. Bibelen giver os således heller ikke et tydeligt svar på, om vi på den nye jord skal kunne genkende hinanden, og om vi skal være sammen med de familier, vi tilhører i dag. Læs selv i Matteus ev. 22,23-32, hvor Jesus bliver spurgt om, hvilken ægtemand den kvinde skal have i himlen, som har været gift flere gange. Jesus svarer, I er på vildspor, for I kender hverken skrifterne eller Guds magt. I opstandelsen hverken gifter man sig eller giftes bort, men er som engle i himlen. Denne udtalelse af Jesus er ofte blevet udlagt sådan, at i himlen er de familiemønstre og ægteskaber, som vi kender her fra jorden, opløst. En sådan udlægning af Jesu ord stemmer også bedre med den status ægteskabet for øvrigt har i Bibelen. Ægteskabet og dermed familielivet blev indstiftet og grundlagt af Gud selv allerede før syndefaldet og må derfor have været en del af Guds oprindelige plan for vi menneskers liv. Der er intet i Bibelen, der tyder på, at Gud skulle have ændret sine oprindelige planer. Igen og igen bruger Bibelen også ægteskabet som et billede på det rette kærlighedsforhold mellem de troende og Jesus i himlen. Efeserbrevet 5,31-32, Jos. Åbenbaring 21,2. I opstandelsen. Der hverken gifter man sig eller giftes bort, men er som engle i himlen. Mat 2,2-3,0, vi er ikke engle, men ligesom. Det er Herren Jesu egne ord, i et svar til en kvinde, som havde været gift mange gange i sit liv, hvem ville hun så være gift med i himlen, Matteus 2:2, 2:3, 2:8. Det lader til, at der ikke vil findes noget sådan som ægteskab i himlen. Det betyder ikke, at en ægtemand og hustru ikke længere vil kende hinanden i himlen. Det betyder heller ikke, at en ægtemand og hustru ikke kan have et nært forhold til hinanden i himlen. Det skal forstås sådan, at ægtemanden og hustruen ikke længere vil være gift i himlen. Der vil højst sandsynligt ikke findes ægteskab i himlen af den enkle grund, at der ikke vil være behov for det. Da Gud etablerede ægteskabet, gjorde han det for at opfylde visse behov. For det første så han, at Adam havde behov for en partner. Gud Herren sagde, det er ikke godt, at mennesket er alene. Jeg vil skabe en hjælper, der svarer til ham, 1. Mosebog 2:18. Eva var løsningen på Adams ensomhedsproblem, såvel som hans behov for at have en hjælper, altså en, som kunne gå ved siden af ham som en partner og side om side med ham i livet. Men i himlen vil der ikke være nogen ensomhed, og der vil heller ikke være behov for at have hjælpere. Vi vil være omgivet af en stor skare af troende og engle, Åbenbaringen 7:9, og alle vores behov bliver mødt, også behovet for fællesskab. For det andet. Gud skabte ægteskabet som et middel til at formere sig og opfylde jorden med mennesker med. Men himlen vil ikke blive befolket på grund af formering. De, som kommer til himlen, vil komme dertil ved tro på Herren Jesus Kristus. De vil ikke blive skabt der,
og der er ikke tale om formering. Derfor er der ikke noget formål med at have ægteskab i himlen, da der hverken findes formering eller ensomhed der. Det gælder også på den nye jord. Hvis vi nu skulle formere os som her på jorden, ville der måske slet ikke være plads til alle. For øvrigt vil Gud os som hans store familie i evigheden. Vi er mange milliarder kristne helt fra begyndelsen af mon ikke der skulle være nok mennesker i evigheden. Vi tror det. Men en ting er sikker, vi kender hinanden. Men vi vil absolut ikke svane dem af vor kære, der gik fortabt slet ikke.